Og pakkeaffald er relativt nemt at få fat i. Det kan du få leveret af de fleste kommuner. Det vi prøver her, nu står vi også på Klintholmpladsen, hvor de laver den færdige kompost. Det er egentlig også at animere de pladser, som komposterer i stor stil, og få lavet noget kompost, som rent faktisk er bedre ude i landbruget, end bare at lave den af den rene have pakkeaffald. Der står sådan en almindelig foderblander, og den bruger vi til at blande noget kompost i. Have pakkeaffald er en af de store bunker af næringsstofressourcer, som faktisk er derude og er tilgængelige for økologer. Og kvæg, at vi jo mangler næringsstoffer i økologien, så vil vi jo rigtig gerne have det udnyttet, men vi vil også gerne have det optimalt udnyttet. For i sig selv er det ikke sådan, selvom du komposterer det, så er det ikke nødvendigvis sådan en specielt rigtig god gødning. Så vi blander det sammen med nogle andre mere næringsholdige substrater for at få en kompost, som er mere næringsstofoptimeret. Altså det første vi gjorde, inden vi satte melerne op og lavede opskriften, madopskriften på melerne, det var, at vi undersøgte for næringsstoffer, kulstof og hvad der ellers var af de vigtige ting for en komposteringsproces, så vi kunne designe komposten dels ud fra næringsindhold, men også at det får det rigtige forhold mellem kulstof og kvælstof for den mikrobielle omsætning, og således også at vi får en struktur i materialet, så der er ilt til stede hele tiden under komposteringsprocessen, så vi ikke får noget udslip af metan og ammoniak fra selve processen. Vi bruger dels noget tang, så bruger vi noget kløvergræs, og så bruger vi noget madaffald, og så bruger vi noget slam. Og slammen, det må økologerne ikke bruge, men vi laver stadigvæk forsøg med det og prøver næringsstofoptimere på det, for vi håber at det her slam eller biogødning, som det er, at vi kan få lov til at bruge det på sigt, også i økologien. Vi laver tre forskellige miler, altså en med slam, vi kan bruge, det er vi nødt til at prøve af på på sådan en konventionel landmand, og så to, hvor vi kan bruge med substrater, som vi må bruge nu på økologiske bedrifter. Desuden bliver det undersøgt for mikroplast, så også er et hot emne, når vi skal snakke recirkulering og ud på landbrugsjorden. Der undersøger vi også før og efter, så vi kan se, har der været noget, og hvis der har været noget, hvad er der sket i komposteringsprocessen. Det efter komposteringen, så bliver det sigtet på et 15 mm sol, og de plaststykker, der vil være, vil blive sorteret fra, så det produkt, der kommer ud, det er meget rent, hvad angår plast. Vi ved, at kompost entydigt er at overgå og gøsk med. Men de forsøg, vi har lavet, så kan vi se, at det har ikke umiddelbart nogen førsteårsvirkning. Men at vi ud på 4., 5., 6. år begynder at få en opbygning af puljen, så vi kan se en gødningseffekt. Det ved vi generelt. Vi håber så, når vi laver noget næringsstofoptimering, at vi kan få den effekt på næringsstofsiden hurtigere. I år så har vi så rent faktisk prøvet at hæve N-indholdet i komposten for at se, om vi ikke kan pine noget førsteårsvirkning ud af det. Det vi gør her, både af klimahensyn, men også af hensyn til processen, det er, at vi afdækker det med noget færdig, moden kompost op oven i milen, således at den fordampning, der sker i milen, når det komposterer, det bliver varmt, det bliver 70 grader, og så stiger luften op som en skorsten. Og det kvælstof, der eventuelt måtte være, som ikke er fri kvælstof, vil blive opfanget i det her biofilter. Ligesåvel som metan vil blive opfanget og omsat og ammoniak, så vi ikke får nogen klimabelastning. Men landmanden vil i princippet kunne gøre det samme hjemme ved sig selv. Det vil så kræve, at han skaffer sig nogle substrater, som er ernæringsholdige. Madaffald må han ikke bruge i sig selv. Det må du ikke kompostere selv. Men ellers, hvis du har en kløvergræs eller noget andet, der er relativt næringsstofindholdigt, så kan du godt lave det her. Men her, der prøver vi så altså i stor skala at lave noget godt næringsrig kompost, som man så vil kunne lave på pladserne rundt om. Der er flere pladser rundt omkring i Danmark, der laver havepark-kompost. Efter en uge, så vender vi milerne her. Og det gør vi i alt 6 gange de sidste 2 uger med 2 ugers mellemrum. Så vi kommer op på en komposteringstid her ved den her optimerede kompostering, at det kan klares på mellem 8 og 10 uger, og så ligger komposten er klar til at blive sorteret og anvendt. Men typisk er det jo i forår og efterår, man anvender komposten, og der vil sige, at man har den liggende til eftermodning i den periode.